Hvem er vi? Vi er Sig! Se selv, kukkeren, at vi kan bare svinge på shippetøj i luften. Hvad? Er du skovfæng? Skovfæng. Hvad betyder det? Det betyder, at du vil forelske i skoven. Det betyder, at du kan godt lide at være i skoven. Det kan jeg ikke. Kan du ikke lide at være i skoven? Nej. Hvorfor ikke? Er det kedeligt? Ja, ja. Kan man spille computer? Kan man lege? Nej. Jeg kan bare være. Det er godt, man kan se, synes ikke, man kan lage noget. Jeg bliver nødt til at kravle på den måde.
Er det ikke fint? Nej. Jeg kan se. Kan du se Freja? Er det Freja? Hun har en stor flodrag på.